Jeg vil spørge dig, hvad synes du om, hvordan skal vi løse det her problem med krig? Det er simpelthen, hvis vi skal til at snakke med russerne. Altså det er helt tosset, at vi er ved at bevæge os ind i sådan en spiral. Derfor glæder vi faktisk, at vi har været kontakt med Rusland. Jeg tror, man rent faktisk begynder at bruge vores egen udenrigsminister, der taler også med det. Altså, hvor det ender, det ved jeg ikke, men vi er nødt til at være kontrolleret. Så ikke bare lære. Er det muligt, at Danmark skal anerkende, at krigen er Rusland? Vi vil jo ikke anerkende. Altså, jeg tror, vi skal acceptere, at det er nok for at bruge Det er ikke Novorossia Today, eller andre, som vi har set.